stor tillykke. Tak skal du have, Max. Nu kommer du til min fest. Det kan du tro. Hvis der er nogen, der fortjener at blive fejret, så er det da dig. Hvor længe er det egentlig, du har været i brandvæsenet? Hele 15 år. 15 år? Wow! Det må næsten være lige så længe som Bastian. Ja, næsten, men ikke helt. Åh, hej Bastian. Jeg skulle egentlig tale med Ellie. Er hun om bag huset? Ja, hun er i bad, som sædvanlig. Vi ses senere. Du kan lige tro, jeg glæder mig til min fest i aften. Det bliver sjovt. Det er jo en stor dag for os alle sammen, Bruno. Tanita har gjort al oppyntningen klar til i aften, så du skal bare sørge for at få Bruno væk fra brandstationen, så vi kan sætte det hele op og overraske ham. Men han ved jo, der bliver holdt fest. Ja, men han ved altså ikke, at der også bliver balloner og serpentiner og sådan noget. Okay, okay. Jeg taler med Tom. Wow, jeg håber, jeg er lige så god som Bruno efter 15 års tjeneste. Han ved alt om, hvordan man slukker brænde. Det er jeg da helt sikker på, at du er. Så er der alarm! Alle ombord! Du er klar til at køre, Bruno! Bruno er lige kørt ud på en opgave. Skal vi så ikke sætte pynten op nu, Tanita? Det er lidt for tidligt. Og måske kommer han tilbage med det hele. Vi må hellere vente til senere. Okay. Kør, Bruno! Kør! Hvad er nu det? Åh, nej! Hvad er der galt, Bruno? Jeg kan ikke køre længere, Tom. Jeg er brudt sammen. Og så skulle det lige være i dag. Nu vil de alle sammen sige, at jeg er blevet alt for gammel til det her job.